Start med at skrue den vertikale arm på bundpladen. Fastgør herefter sikkerhedsringen, der forhindrer, at linsen ikke rammer bundpladen. Nu skal hovedet, der skal holde linsen med lys og kamera, monteres. Før det ned over den vertikale arm og fastgør hovedet ved at spænde skruen på bagsiden. Linsen kan nu sættes i holderen og fastgøres ved at spænde skruen, der er placeret foran. Fjern herefter beskyttelsesdækslet i toppen af linsen, så kameraet kan monteres. Tag kameraet og fjern beskyttelsen. Nu kan kameraet skrues fast på linsen. Når det er gjort, så juster kameraet placering, så stik til kabler vender bagud. Så er det tid at fastgøre ringlyset til linsen. Det sker ved at justere på de 3 skruer, indtil lyset sidder fast og i midten. Sørg for at strømstikket vender bagud, så ledningen kommer på bagsiden. Så er mikroskopet klar til brug. Det eneste, som mangler, er tilslutning af kabler til lys og kamera. God fornøjelse med dit Digi-Optics mikroskop. Har du brug for ekstra tilbehør som mere lys, højere forstørrelse, krydsbord med mere, så kontakt Dokutech. Du er velkommen til at besøge vores demolokale, hvor du kan afprøve vores mikroskoper og få personlig rådgivning. Så hjælper vi med at finde den rette løsning, der matcher dine specifikke krav. Læs mere på dokutech.dk.